Hej Pia. Tusind tak, fordi I ville komme. Det betyder rigtig meget. Vi skal bare lige ind og shoppe og spise lidt mad, og du ved, bare hænge lidt ud. Jeg håber, I er med på den. Okay, Pia. I skal slet ikke være nervøse. I skal bare chill. Skal vi gå? Jeg går i hvert fald af. Alright, kom. Hygger I jer? Se, Pia, vi kan gå derover. Har I fundet ud af, hvad vi skal have? I siger bare til, når I er klar til at bestille, piger. Okay, men jeg ved godt, hvad jeg skal have i hvert fald.